Hej alle sammen. Det her det er ikke man kan ikke kalde det for en lang video, men jeg går lige udenfor her i København. Smukke København. Men der er nogen, der sikkert undrer jer over, hvorfor jeg ikke har lavet videoer i cirka en måneds tid. Men det er altså fordi, sådan, jeg startet på en ny skole, og det har været rigtig hårdt lige i starten og sådan noget. Jeg skulle lade nye mennesker kende og lektier og alt muligt og sådan noget. Og det har været rigtig hårdt og sådan noget, taget meget hårdt fat på mig og sådan noget. Og så har jeg også fået en kæreste, som jeg tilbringer tid med. Der skal nok komme nogle videoer, det var det problem. Jeg ved ikke, hvilken video jeg skal lave. Så må jeg meget gerne skrive ned i kommentaren, om hvad jeg skal lave for en video. Fordi det var rigtig perfekt, så hvis jeg skulle lave. Og tusind tak til dem, der har subscribet til min kanal. Det betyder rigtig meget for mig. Og selvfølgelig mit goals, eller mit ønske, jeg har kommet på 100 indtil videre lige nu, ikke også? Men det var faktisk bare det, jeg gerne ville sige. Det kan godt være, at jeg lige vlogger i den her video på et tidspunkt, så... Hej, nu står jeg sammen på min skole. Hvorfor min kamera sus ligger. Nå, her går jeg ind. Og så kommer der den her. Her, hvor jeg går ind med døren og skal op ad en masse trapper, fordi vi er i København. Så og så går vi ellers... Så er der også en sådan basketballbane her, sådan, hvor nogen står og spiller basketball. Og dernede, der har vi der, hvor alle de der små børn fra 4. klasse til 5. klasse cirka går og leger dernede og løber efter hinanden og sådan noget. Så går vi den her vej. Og så her, det er en bibliotek, der er helt mørkt, det kan I nok ikke se. Nej. Og her, der har vi sådan en fodboldbane. Og her, hvor har vi det der og sådan noget. Det her, der plejer jeg at sidde sammen med veninder og venner og alle de der fra skolen. Dem jeg har det godt med, det der er sådan noget. Eller ja, bare med veninder og venner og sådan noget. Har vi en til bænk og sådan noget vand, ting der til et eller andet, jeg ikke ved. Jeg har kun gået her cirka en måneds tid snart. Jeg må cirka en måneds tid. Næsten. Den 17. Jeg ved det ikke. En måneds tid. Og så har vi også her. Så kommer vi over til det her sted. Hvor det var for 7. klasse. Og det var akavet, det der for der sad nogen. Det var nok, eller det er nok, jeg vil til at slutte vloggen af, eller video, hvad man kalder det for, fordi det er lidt blandet-agtigt. Jeg sidder herude, et eller andet sted hen, og så bare kigger lidt rundt og sådan noget, og der er alt muligt, der sidder og kigger på mig, det er lidt akavet, men altså, hvad det hedder, ja. Ja, det var så min update på mit liv, eller hvad der sker her for tiden, og sådan noget grund til, at jeg ikke har lagt video op i et stykke tid. Men det er sådan set bare derfor, jeg vil fortælle jer det, så jeg håber virkelig, I vil give et like, eller subscribe, eller skriv en kommentar om, hvilken video jeg kan lave, for jeg er virkelig lost. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre. Hvad det hedder... Tak fordi I så med. Elsker jer.